venner, og god aften her fra Las Vegas. Mørket, det er eddersomt sus med faldet på. Klokken, den er 20 om aftenen. Mormor og vi har lige akkurat været ude og få noget god mad med skisækken. Og lige pt, der står vi foran vores yndlingshotel, Excalibur. Prisen er rigtig fin, og den går i et med værelseskvalitet. Vi giver 400 kroner per nat for to ind på det her hotel her. Overvej lige, det er jo ligesom, hvis man kommer i Disneyland eller ind i en eller anden tegnefilm. Og det er kæmpestort, og der er flere tusind værelser. Jeg må godt nok sige, det der hotel der, det er forelsket. Det er mit yndlingshotel, men det ligner alle andre hoteller indvendigt, som I nok allerede har set tidligere her på kanalen. Så i dag her til aften, der tænkte jeg, at vi bare lige vil tage med en tur ned på The Strip, som er hovedgaden. 6,5 km lang, lækker gade, hvor der er fyldt med mennesker, der bare skal ind og gamble deres penge op her i verdens førende spilleby. Det her, det er et sandt mekka for folk, der bare elsker at spille deres penge op. Og det er også derfor, vi er kommet hertil. Ja, det er det. Mamma, vi har allerede tabt millioner. Vi er fuldstændig gået bankerot. Banken har ringet 3-4 gange. Hver gang de ringer, jeg lægger på. Men udover kun at vise jer The Strip, så skal vi altså også vise jer en af verdens eneste M&M's butikker. Og vi skal vist også vise jer en Coca-Cola store. Det bliver kun, hvis det er muligt. Hvis der er for lang kø, så dropper vi det. Men allerede nu, så går vi hen over en af de her broer her, som der er 10.000 vis af. For der er ikke særlig mange lyskryds, man kan gå over. Det er altid sådan nogle broer her. Det er så smart, fordi det faktisk står på rødt lys. Og der er også lige en fed skudinde. Gaden, den hedder også The Strip, og det er ikke helt lige så frækt, som det lyder. Oh, det er det, mor, men der er så mange nøgne damer. The Strip, det er ikke noget med strip at gøre. Det betyder bare gaden, kan man vist godt sige. Hvis vi også lige kigger derover, så kan vi se den bronze tier, som der er derover. Det er faktisk den største bronze statue, de har i hele USA. Det stod på nettet. Jeg er selv lidt ligeglad. Men nu ved I i hvert fald, hvis I kommer her selv og ser den, så kan I lige fortælle jeres forældre. Det derover, det er den største bronze statue, der er i hele USA. Vi har ramt The Strip, og tjek lige alt det lys, der er. Über alles er der simpelthen fyret alt, hvad de kan op for lyset. Og lige derovre, der har vi simpelthen Coca-Cola Store, som er en 4-etages Coca-Cola bygning. En af de største i hele verden. Du kan få alt merchandise derinde med Coca-Cola. Og yderligere har jeg faktisk også hørt, at du kan efterspørge at smage Coca-Cola fra forskellige steder i verden, fordi der er forskel på en Coca-Cola ude i Thailand, og en Coca-Cola her i USA, eller en Coca-Cola her i Danmark. Hej Danmark! Oh, er vi i Danmark, så er Danmark? Er vi i Danmark? Jeg tror godt nok lige, at det vi har fået rigtig ramt lidt for hårdt. Men i hvert fald så svivler jeg på, at vi i dag kan smage de smagsprøver. Det må I sgu selv prøve en dag, hvis I kommer her til Vegas. Er du klar, Mommi? Ja, jeg er klar. Vi skal ind og taste-test alt de har. Okay, jeg er faktisk lidt mere pessimist-dreng, men så lad gå der lige i dag. Jeg glæder mig faktisk til at opleve det. Det er sidste dag, Mommi, at vi er i Vegas. Og planen var faktisk, at vi ikke gad hen, men vi blev anbefalet af alt og alle. Ej, de har jo alt. Undskyld mig. De har 10.000 vis af forskellige kopper og... Style my... Mommi, der er cola ind i den. De kan personligt gøre din Coca-Cola-flæsk. Ej, hvor er det vildt. Lad os se, hvad den koster. 100 kroner. Så stiller jeg den frem igen. Hvis man har sådan en lille møghund, sådan en lille chihuahua. Tror du ikke, det er så flasken? Jo, det kan også godt være. Men den passer også til en lille chihuahua, sådan ved det møghund. Hvis man så sætter den der hen over hovedet, sådan en lille rotte. Ej, hvor er det fedt. De har alt med cola. Selv en nøglering. Sådan en her kunne jeg faktisk gøre 5 på kø. Det koster kun 5. Hvad? De har Fanta, de har Sprite. Det er da ikke Coca-Cola. Får da det ud herfra? Det er Coca-Cola dig, altså. Er det? Ja. Det var da utroligt. Jeg gider ikke kigge på det, når jeg er inde i en Coca-Cola-butik. Det er så faktisk lidt for dårligt. Der er slet ikke en eneste Coca-Cola. Så kunne de da tage at lave en Fanta-butik, hvis der er folk, der gerne gider at gå og kigge i Fanta. Det tvivler jeg næppe på. Man kan godt mærke, at de ikke har arbejdet i en brugsbør. Der bliver ikke trimmet herinde. De har alt. De har heldragter, de har boxershorts, de har morgenkåber, de har lange underbukser. De har det hele. Den er for vild, den her. Så kan man blive sådan en plysdyr. De har selv ørering, de har halskæder, de har hårelastikker. De har selv en punk eller sådan en som gis, de kan have med ud, sådan en som damer, de kan have med ud omkring halsen. Momme, har du så det? Vi skal ud herfra nu, altså inden de frister mig til at købe alt muligt, momme, vi skal ikke købe noget herinde, det er faktisk... Jeg skal faktisk lige købe en ting. Nej, det skal du ikke, det får du ikke lov til. Har du selv hævekort med? Ja. Ja, det håber jeg i hvert fald, jeg skal ud herfra, ellers så frister de mig til at købe hele butikken. Sorry. Altså, tag de arme ned, det der, det er så kikset. Man skal ikke gå ind i sådan nogle butikker, så lukker de vejen til at købe noget, så vi har købt for 100 danske kroner. Lige lidt småting, lidt lækkerier. Okay, det næste bliver vildt, det bliver eddersaftsus for vildt. M&M's, en ud af i alt 7 i hele verden. Ej, men M&M's, det er mit yndlingschokolade, tror jeg. Ja, det ved jeg godt, mom. M&M's, Rittersport, Marabu med appelsinkrokant eller nødder, lindschokolade. Ej, stop, mom, du kan lide alt chokolade. Hold da op, om hun ryster skorven. Ryster hun ikke røven? Jo, jeg skal bare sige, at hun skal ikke engang have penge for det. Ja, det er rigtigt. Det skal hun det ikke engang. Det er selv, det skal i Vegas. Det må man skulle sige, og så står jeg helt og kigger den forkerte vej. Mamma elsker chokolade. Lad os gå ind og se, hvad delen af M&M's de har bygget på. Okay. Der står vagt derude for mig. Der stinker jo chokolade herinde. Er der ikke sådan noget blandt selv? Og det lugter forfærdeligt her. Det lugter faktisk rimelig bra. Man kan lave sin egen McFlurry her i. McFlurry med M&M's. Hvordan
hvordan kan 4 koste 35? Det er fuldstændig uhørt. Det er 210 kroner. Okay, den er vild, den her. Helt grønne rams der. Med mint? Nej, det er også hernede. Kun en med kaffe. Ej, og hvad er den her med? Er det også kaffe? Det er Toffifi. 210 kroner for den her, aldrig i livet. No way. Var det ikke sådan en her, du havde engang? Jo, med tuggummi i. Åh, ja. Og så kom det M&M's ud. Det er smart. Der er flere etager. Der er faktisk 4 etager, bare med M&M's. Det er crazy, det her. Nej, der er blandt selv. Er der brownies, fordi så er jeg klar. Det er faktisk cool, så får du... Oh, jeg skal ikke op. Sorry. Der tog hun lige det. Hun var ligeglad. Man tager bare sådan en krog, nu gør jeg det igen. Og så blander man i det, og så får man låg på her. Og så har du bare sådan en hel bøt her. Men er det ikke bare farver? Der er jo ikke så stor forskel på dem. Nu tager jeg kameraet. Jamen den sexperten, det er dig, så vil du også snakke om det. Men jeg siger, der er ikke forskel på dem, det er jo bare farverne. Så er der de store, dem er der nødder i. Gå lige ned og skriv i kommentarfeltet. Hvilke M&M's synes I, der er de bedste? Er det dem med nødder indeni, eller dem med det der knas indeni? Jeg elsker dem med sådan noget knas indeni. Det kan da også være de helt almindelige. Hvis man går ind og blander den der, det er jo præcis det, hvis man køber sådan en gul pose. Det giver ingen mening. Man skal for eksempel blande der kugler der. Så en snowball, så får man kugler i store fede stryber. Det er faktisk meget sjovt bare at gå rundt herinde og kigge, hvor stort et brand M&M's faktisk er. Det er jo fuldstændig sindssygt alt det, de kan lave med M&M's logoet på. De forstår eddermame at omsætte for nogle skies. De har bare taget det til next level. Det kan eddermame godt love jer for. Det er jo sygt det her. Det fascinerer jo selv mig. En gut på 22 år. Det fascinerer alle. Er det tysk? Jeg ved ikke, hvad M&M's er. Den her er faktisk smart, fordi så skal man selv fordele alle ens M&M's. Alle de røde, den her gul, grøn og blå. Og så kan man lige trække en ud, hvis man gerne for eksempel vil have en gul. Hvad med de brune for eksempel? Eller sorte, så spiser man bare dem eller hvad? Man bliver helt træt af at være herinde. Mormen får helt lyst til chokolade. Han står og slikker sig selv om munden inde bag mundbindet, det kan jeg se. Har du nogensinde haft sådan en her så? Nej, det har jeg ikke. Okay, det har jeg haft. Og så kan man skrue låget af, og så kan man bare... Åh, så er det bare en M&M's. Jeg troede, de var konkurrenter. Hvad foregår der nu? Skittelser M&M's, de ligner hinanden, men hvad sker der? Og det der, det ligner en Jonas Jelly Beans. Det er Jelly Beans. Det er Skittles. Nå, det er Skittles. Nu skal vi snart ud, fordi Pelukan har tydeligvis ikke styr på det her. Nej. Så kan du hoppe over i Coca-Cola-butikken, hvis det er på den måde. Jeg tror helt bare, jeg smutter i seng. Panje! Nej, der er lige lidt godt til nytårsaften. Skal vi poppe en panje? Det er heller ikke sådan noget blødt noget, den er. Nej, det er det ikke. Den vejer røv mig, undskyld mig. Hvad koster den egentlig også? 140 kalorier, ja tak. Hvad koster den? $25. Det er jo sygt! 150 kroner. Det er faktisk okay. Den vejer så meget, venner. Der er alligevel 700 gram i sådan en her. Det er faktisk ikke så galt. Nej, og så får du en penjeflask. Så går der bare pop den op i ansigtet med din oldemor. Og så er der bare en M&M's over det. Ja, lige op i hovedet på ham eller hende. Det havde jeg faktisk godt læst. De har en M&M racerbil. Jamen, er det M&M, eller er det M&M? Altså M&M, hvad sagde jeg? Jeg sagde M&M. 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 De er faktisk tunge nok. Wow, det er solidt. Det var faktisk fedt nok. Se, dem her eller en champagneflaske. $25. Så vælger jeg begge. Jeg tror, de her de er mega dejlige. Det var et yes hands. Vi vil også se slut af for den her video nu, så tusind tak fordi I så med. Vi må godt nok sige, det var overvældende at komme derind, det var fedt at se, men priserne de var også skruet totalt i top. Ja, det er virkelig, virkelig dyrt, men det vidste man også godt i forvejen i værste steder. Fyr dig for dig, vores nordjyske pengepunkt, det brød den sig ikke om. Den begyndte hurtigt at varme ned i lommen, og så vi skyndte os bare ud derfra igen. Men venner, glem ikke at smide kæmpe stort like og subscribe, hvis I endnu ikke har gjort det. Det vil betyde latterligt meget for mig, og især også for mumme. For mumme har altid snakket om, at den gerne vil have, at den her kanal den hurtigt rammer 1 million følgere end vores main kanal. Så lad os lige se, om det også kan ske, venner. Men ellers er der ikke så meget andet for end bare endnu en gang at sige tak. Vi ses i vores næste video. Hej hej.